Tak. Kære kongres, kære partifæller, vores bevægelse og vores parti er bygget på almindelige menneskers erfaringer. Almindelige mennesker, der har rejst sig op og protesteret imod dårligt arbejde, imod dårlige livsvilkår og imod ulige rettigheder. Parallelt med den socialdemokratiske kamp kæmpede hattedamerne. Overklassens fruer, der holdt banketter for at samle ind til fattige børn eller hjemløse eller misbrugere. Det er sympatisk, men der er en verden til forskel. Med vores kamp kæmper almindelige mennesker for deres ret. I hattedamernes verden giver man almisser til værdigt trængende. Det er vigtigt at huske, ikke mindst når vi diskuterer dagpenge. De dagpenge, som vi endnu ikke har fået en varig løsning på, og som stadig forhindrer os i at genopbygge tilliden fra vores kernevælgere. De radikale Morten Østergaard var i sidste uge ude med den melding, at der fremover kun skal fokuseres på de udsatte. Som den moderne tids hattedame gjorde han det til regeringens første prioritet at hjælpe fattige børn og misbrugere. De 40.000, der røg ud af dagpengesystemet, skal til gengæld ikke hjælpes. Læseren Morten Østergaard fra Risskov kommer aldrig til at forstå, at hans forslag kun er symptombehandling. At der er en sammenhæng mellem, hvor mange mennesker, der røger ud af dagpengesystemet, og hvor mange fattige børn og hvor mange misbrugere, der skal hjælpes. At manglen på arbejde og livsgrundlag fører til menneskelige tragedier. Derfor må det være os socialdemokrater, der sætter foden ned, der sikrer, at indsatsen rettes mod det store flertal af danskerne. Det er flertal, som går på arbejde og passer deres ting og betaler deres terminer, men som desværre er blevet arbejdsløse. Derfor, kære partifæller, lad os afvise de radikale hattedamer og i stedet gøre noget ved dagpengene, mens vi stadig har chancen. Vi kunne starte med at halvere optjeningskravet og lade uddannelse til med i optjeningen. Hvis vi starter nu, er der måske en chance for, at folk igen stoler på os på valgdagen. Fortsat god kongres. Tak for det.